Hej, mit navn det er Birgitte Krag Engholm. Jeg er sognepræst i Vesterbro Sogn, og så er jeg fremtidsforsker. Det betyder, at jeg ved en masse om fremtiden, og jeg ved en masse om, hvad det er, der vil komme til at betyde noget for fremtidens kirkegård. Jeg synes, vi skal tage et smut ud og se, hvordan vi kan udvikle fremtidens kirkegård. Der er særligt 3 store trends, der vil komme til at påvirke moderne mennesker og de ønsker, de behov, de forventninger og det krav, de vil stille til kirkegården. Den første store trend, det er den, vi kalder fra den gode historie til min historie. Vi har de seneste mange år levet i det, vi kalder for traditionssamfundet. Vi har gjort det, som dem, der har været her før os har gjort, så når de har trådt nogle spor, så træder vi efter. Det, de har valgt, det går vi ind i, og den måde, de i det hele taget har levet på og været på, det er noget af det, vi har overtaget. Traditionssamfundet er på vej ud, og i stedet for, så er individualiseringen i den grad på vej til at sætte dagsordenen. Det betyder også, at den måde, vi har begravet vores kære på hidtil, kommer til at ændre sig i fremtiden, og moderne mennesker sætter deres helt egne ønsker, deres helt egne behov, deres helt egne forventninger og krav til, hvordan de ønsker at begrave deres kære. Vi kan sige med en overskrift, at det her med one size fits all en gang for alle er forbi. Vi vil ikke længere have standardløsninger, men vi vil være med på til at finde ud af, hvad det er, der giver særlig mening for os, når vi skal herfra, eller når vi skal bisætte nogen af vores kære. Vi kan, når vi kigger os omkring, allerede nu se, at det her med askespredning, det er et godt eksempel på, at selvom kirken og kirkegårds personale ikke skaber løsningerne, ja, så finder moderne mennesker selv deres egne løsninger. Vi skal være meget bedre til, hvis vi også i fremtiden vil have en kirkegård, der giver mening og har værdi for moderne mennesker, gå ind på det her med, hvad er det så for nogle ønsker, hvad er det for nogle behov, hvad er det for nogle krav, og hvad er det for nogle forventninger, de har til deres sidste hvilested. Det betyder, at vi skal væk med standardløsninger, hvor gode de end måtte være, og vi skal ind med individuelle løsninger. Hvis vi forstår at gribe den her trend, at vi er på vej væk fra det fælles til det individuelle, på vej væk fra den gode historie, den store historie, men på vej til de individuelle løsninger til min historie, ja, så ligger der et kæmpestort potentiale i den her trend for fremtidens kirkegård. Den anden store trend, som er vigtig at have med sig, når vi skal skabe fremtidens kirkegård, det er den trend, vi kalder fra servicering til aktivering. Det er en trend, som kommer buldrende i de her år, og det er en trend, som er meget vigtig at være opmærksom på, når vi har med mennesker at gøre. Vi har fra velfærdssamfundets tidlige begyndelser og op til nu fortalt hinanden og os selv, at service er godt, mere service er bedre, og rigtig meget service, det er bare det bedste. Vi ser i de her år en bevægelse, der går i den anden retning, for moderne mennesker vil ikke bare serviceres, de vil aktiveres. Service er passiv. Det at blive aktiveret, det er at være medskabende, det er at blive medinddraget i sit eget liv. Vi kan se det overalt, både i det kommunale, men overalt, hvor vi kigger os omkring nu, at borgerne bliver inddraget, og det skaber rent faktisk større glæde, det skaber mere værdi, og det giver mening for moderne mennesker at blive draget ind i deres eget liv. Når vi kigger på kirkegården, som den er der i dag, så er den et forholdsvis passivt sted. Man kommer, og man lægger sin blomst, og man står måske 1 minut, måske 2. Det kan godt være, at man flytter lidt på gruset, og så går man ellers igen. Der er ikke ret meget aktivitet, der er ikke ret meget medskabelse, der er ikke ret mange muligheder for at blive medinddraget på kirkegården, som vi kender den i dag. Det skal vi have ændret på, hvis vi også i fremtiden vil have en kirkegård, der har værdi og giver mening for moderne mennesker. Så I skal til at tænke kirkegården den anden vej rundt, i stedet for at komme med servicen, hvor god den end måtte være, hvor høj standard I end måtte have, så tænk på, hvordan I kan medinddrage moderne mennesker. Måske kan de være med til at plante sommerblomsterne, måske kan de være med til at dække græn, måske kan de få en funktion på kirkegården, som ikke lige har noget med gravstedet at gøre, men som har en lidt mere generel overordnet funktion.
Måske kan dem, der bor i lejligheder, få lov til at komme ned og bruge deres gravsted som en urtehave eller en lille krydderurtehave, og på den måde sørge for, at det bliver et langt mere aktivt sted, end vi ser det i dag. I det hele taget, hvis vi skal skabe en kirkegård, som har værdi og giver mening for moderne mennesker, så skal vi sørge for at tænke medinddragelse i den måde, vi skaber kirkegård på. Så altså den anden trend, sørg for at tænke i aktivering frem for servicering. Den tredje og store megatrend, som kommer til at betyde rigtig meget, og som i den grad, tænker jeg, er nemt for jer at gribe, det er den trend, der hedder fra teknik til natur. Det er en trend, der tager udgangspunkt i det her med, at vi lever i et samfund, hvor vi hele tiden får lavet nogle løsninger, som ligner hinanden. Jeg tror, vi kender det, når vi tager på hotelferie. Om vi vælger et resort, der ligger på Mallorca, eller i Miami, eller i Thailand, så ligner de alle sammen hinanden. Når vi tager i spa, om det er i Sverige, eller om det er i Prag, eller om det er i Sydafrika, så ligner de også alle sammen hinanden. Supermarkedet gør det samme. Den måde, vi klæder os på, gør det samme. Så vi er inde i en tendens til, at vi nu går i den lidt anden retning, hvor autenticitet og det ægte kommer til at fylde noget mere. Det betyder i forhold til kirkegårdene, at I skal tænke naturen meget mere ind, end vi gør det i dag. Jeg tror, vi alle sammen ville kunne blive placeret på en kirkegård hvor som helst i landet, og så ville man simpelthen ikke kunne se, om vi var i Vestjylland, eller om man var på Samsø, eller om man var nede på Sydlolland, fordi alle kirkegårde ligner hinanden. Trenden mod mere natur er lige at gribe fat i. Det er noget med at kigge sig omkring og se, hvis jeg kommer fra Løjtland, så er det måske de levende hække, jeg skal have fat i. Hvis jeg kommer fra et sted, hvor der er kyst, så skal vi måske have tænkt sten og vand ind. Når jeg har en kirkegård, der ligger tæt på vestkysten, så skal vi måske have noget mere marehalm i. Det er vigtigt at få den her fornemmelse af, at man kan se, at man hører til et helt bestemt sted ind, når vi skal skabe kirkegård i fremtiden. Så kig jer omkring, der hvor I bor, og se, hvad er det for natur, der er omkring os, og så sørg for at trække den ind på kirkegårdene, fordi den også er med til at fortælle, hvad det er for en historie, de mennesker, der ligger her, er en del af. Det vil være en af de store trends, som jeg tænker, I som kirkegårds entusiaster, eller som nogen, der interesserer sig for kirkegård, vil have nemt ved at tage ind i, fordi det faktisk er jeres kerneområde i forvejen. Så altså, det I skal spørge jer selv om, det er, når vi kigger os omkring, hvad er det så, der kendetegner vores område, når vi kigger på naturen, og hvordan får vi den ind på vores kirkegård? Vi vil til hver en tid have brug for at stede vores kære til hvile. Det betyder, at der er masser af mulighed for kirkegårdene også i fremtiden. Men husk på, at mennesker flytter sig, og moderne menneskers behov og ønsker, forventninger og de krav, de stiller til den måde, de steder deres kære til hvile på, eller måske selv ønsker at stedes til hvile på en gang, vil ændre sig. Hvis I kigger på de her trends og kigger i retning af, hvad det er for nogle ønsker, behov, krav og forventninger, moderne mennesker har til kirkegården i fremtiden, altså det her med at sørge for, at vi går fra den gode historie til individuelle løsninger til en historie, der er min historie. Hvis vi går fra noget, der ikke bare har høj service, men som virkelig er et sted, hvor jeg kan blive medinddraget, hvor jeg selv kan få lov til at få min plads i, hvordan jeg gerne vil have det indrettet. Og hvis vi kan finde ud af at gå fra det her med, at det bare er et sted, hvor alle ligner hinanden, men at vi faktisk får naturen ind, så det i sig selv er med til at fortælle en historie, så har kirkegårdene en rigtig lys fremtid for sig.